problemet er, at regeringen er blevet valgt på ikke at ville røre olien overhovedet. Og argumenterne, de var netop, at øget CO2-udledning, det truer hele verdens sikkerhed, og ikke bare Danmarks. Og det kan komme til at give voldsomme reaktioner. Jamen, det kunne forstå, som om det var en opfordring til gadeoptøj, eller det der er værre. Det var ikke det, jeg sagde. Hvem jeg er, men jeg så dig på tv. Jeg er enig med dig. Det er på tide, at der er nogen, der gør noget. Jeg har nogle informationer, du skal have. Hvem er du? Vi har muligvis en solohistorie, hvor Mia her har leveret det ideologiske skyts til en anden potentiel terrorist, som måske finder på at skyde gader og stræder. Du kalder ham terrorist? Og det gør sgu da ikke historien dårligere. Hvis du ikke møder første retsdato, så får nogle andre barnet. De har landet torsdag nat, jeg kan godt nå det. Vi har masser af tid til at være sammen med den unge og havregrød og lorteblære. Jeg har den lille pige, der venter på mig. Hvem fortæller hende, når jeg ikke kommer? Det er altså en enkeltsagsaktivist, vi har med at gøre. Og så kender vi jo desværre profilen. Han kan være hvem som helst. Du ved godt, hvad der sker, hvis du trykker det billede, ikke? Jo. Når du skyder og bringer folk i livsfare, hvorfor skal de så lytte på dig? Hvorfor skulle de ikke?